Oopsie.
der kommer de en lille bøtte. Nej, nej, nej. Mm. Og så var der salat i en lille bøtte, lukker de, og der var en stor bøtte med tzatziki, og bøtte med sovs, de tre ting. Og så var der en bakke, og der lå sådan en ristet tomater og champignon og de kartofler, så de købte 80 kroner skole. Det er fandme billigt. Ja. Er det en græskastomme også? Nej, det er en tyrkisk. Ja. På den nye indehaver, så lige spiste lidt, så sagde jeg til Aarhus, ved du hvad, jeg ringer til at se, om det skide godt der. Og det er fint, det er arrangeret med en dansk dame, der sagde det. Jeg sagde det til. Ja, jamen, det...